tror egentlig bare, at vi alle sammen reagerede, hvordan vi følte, hvad vi følte, der var rigtigt. Og det sammenhold, der var og er, har været fundamentalt for os. Det var selvfølgelig en aften, vi aldrig kommer til at glemme. Og som Kasper startede med at indlede pressemødet med, det er en taknemmelighed over, at vi ved, at Christian er okay. Han er med sin familie nu, og den opbakning, vi fik den anden aften, det er det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Selvfølgelig var det også en meget, meget speciel aften, men jeg har aldrig oplevet Parken sådan. Og som Kasper opfordrede til før, jamen så opfordrer jeg også til det, jeg håber på, at vi kan få den samme opbakning i morgen.